they are all the time in love. The most interesting is the, do you remember the exercise with the head, front, hook, and partner? Yeah. Okay. Der var nogle mennesker nede at fortælle om, at de godt ville lave det her arrangement. Og skulle bruge nogle dukkefører. Og så tænkte jeg, det lyder meget griner. Det vil jeg da gerne prøve. Og så tog jeg herned, og det har bare været super hyggeligt. Det er nogle flinke mennesker, og noget sådan teateragtigt, som ikke minder om noget, jeg ellers har prøvet før. Det er altså det at kunne udtrykke sig via kroppen og uden så meget ansigt, det er jo også bare generelt som menneske og som lærer særligt også en fordel. Så at få indblik i det, skader jo aldrig, og så er det også mest bare for sjov, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at bruge det, men sådan alle mine danne er det jo sjovt at prøve alle mulige forskellige ting. Fordi en ting er at kende sit eget kropssprog, vide sådan, okay, min arm fungerer sådan her, jeg har trods alt været i den her krop i et par år snart. Men den der krop har jeg ikke været i, og så skulle kunne styre den, og det jeg ved om kropssprog kunne overføre det til sådan noget så uintuitivt som en kæmpe dukke, ikke? Jeg kommer faktisk helt fra København, og er kommet til Svendborg for at lave noget dukketeater. Jeg har gået på højskole på Ryslinge Højskole, hvor vi har sådan en gammel post, som min gamle højskole forstander lagde et opslag op om, at der var noget dukketeater her, og de manglede nogle folk. Hmm? Så tænkte jeg, hvorfor ikke? Det lyder da mega spændende. He can make what he wants, and it's if you move in the same time, that become confused. Når man gerne vil være skuespiller, så er det godt at have nogle ting at skrive på CV'et, og det var så en af tingene. Think about you give an expression and after you look at it. Okay? Jeg hørte om det her fra Baggård Teateret og har læst bogen om Fjern og Rosen for mine børn, da de var små. Og så tænkte jeg, det er længe siden jeg lavede teater. Det skal jeg prøve. Hej her. Jeg har lavet teater, da jeg var ung. Og så tænkte jeg bare, ja, det skal jeg være med til. Og som en del af landstævnet tænkte jeg, jeg skal ikke ud og lave gymnastik, så kan jeg noget andet. De er tunge, og det giver lidt sved på panden, men det vi har arbejdet rigtig meget med, det er at arbejde sammen, så vi kan kommunikere, fordi der er jo en eller to til hver arm og en til hovedet, og måske skal der stå nogen og kommunikere ude også, ude omkring dukkerne, fordi at, der bliver høj musik, og man kan ikke så godt se hinanden. It's really interesting because she looked a little bit pretentious now. Yeah. The position when she didn't do nothing, when she knew a neutral position. Yeah, communicate to him if it's a good. You know, Kiga, hun kommer over nu. Kiga, han er ikke nu. Næsten. Lidt mere. Hun er ikke over nu. Nu kommer hun. Hun kigger på dig. Ja, kigger på dig. Yes. Okay. Ikke nu. Hej, når jeg begynder. No. Yeah, before the head, after the shoulder, okay?